Og velkommen til den her særepisode, som skal handle om, efter min mening, verdens bedste broderi-app, nemlig Pattern Keeper. Der er flere af jer, der har spurgt mig, om ikke jeg kunne fortælle noget mere om Pattern Keeper, og det vil jeg selvfølgelig gerne, fordi jeg synes simpelthen, at den er så fantastisk, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at få udbredt kendskab til Pattern Keeper til mange flere danskere, fordi jeg har lidt det føles lidt som om, der er rigtig mange danskere, der broderer, som ikke aner, den findes. Og det vil jeg gerne forsøge, om jeg kan lave om på. Der er ingen tvivl om, at Pattern Keeper har været en, for nu at bruge et udenlandsk udtryk, en game changer for mig. Der er rigtig mange mønstre, jeg aldrig nogensinde ville have ture at give mig et kast med. For eksempel Heaven and Earth Design, hvis ikke det var fordi, jeg havde Pattern Keeper. Det er helt sikkert. Men ikke kun Heaven and Earth Design. Også mange af de designs, jeg har lavet selv. Den her for eksempel, den havde jeg aldrig fået. Jo, det godt være, at jeg havde fået lavet den. Men jeg er ikke sikker på, at den var blevet lige så stor, og jeg er ikke sikker på, at den var blevet, som jeg gerne ville have den. Som den altså er blevet. Fordi jeg kunne bruge den i Pattern Keeper. Bortset fra alt den der backstitching, men der havde jeg PDF'en. Om lidt, der viser jeg så de optagelser, jeg har taget på min tablet. Fordi jeg har fundet ud af, hvordan man optager. Det, der foregår på selve tabletten, det er jo super smart, når man skal lave sådan noget her med en app. Inden jeg viser den, hvordan den fungerer, i hvert fald, jeg viser ikke alle funktioner i den, jeg viser de mest almindelige, som man i hvert fald kan komme i gang med den. Så er der lige nogle praktiske oplysninger, ting som jeg synes, det måske er meget rart at vide. Den findes kun til Android, tablets og telefoner. De skriver godt nok på deres hjemmeside. Jeg skal nok linke til hjemmesiden. På deres hjemmeside, der skriver de dog det her. Så, men jeg har i god grund ikke prøvet det, eftersom jeg har den på min tablet. Jeg har den også på min telefon, men der bruger jeg den faktisk ikke. Den findes kun på engelsk. Men den er, synes jeg i hvert fald, intuitiv nem at gå til, så selvom man måske ikke føler sig særlig godt hjemme i det engelske sprog, så burde det faktisk ikke være noget problem at bruge den alligevel. Den koster et engangsbeløb på $9. Det vil sige rundt regnet vel 2 kopper kaffe på Starbucks. Ja, jeg skal ikke kunne sige det helt præcist, fordi jeg drikker ikke kaffe. Men det er bare for at give et eksempel. Og det er altså som sagt et engangsbeløb. Når man har hævet appen ned, så har man nu 10 dage prøveperiode. Det er den fuldt ud 100% opererende app, man hiver ned. Men efter den her prøveperiode udløbet, så kan man kan godt stadigvæk se listen over de mønstre, man har i. Men man kan ikke åbne mønstrene. Så er det lidt svært at bruge Pattern Keeper. Men man kan betale for den i selve appen. De der $9. Og så er man ellers bare kørende. Pattern Keeper understøtter kun hele korsting. Altså ikke halve korsting, ikke kvart korsting, heller ikke stikkesting, eller det vi kalder backstitching. Men man kan godt se både de kvarte og de hele, de kvarte og de halve sting, kan man godt se, når man sidder syr. Man kan bare ikke markere dem enkeltvis, det er bare så, det skal forstås. Så der må man bare lige selv, og så tæller det egentlig kun som et sten. Stikkesting eller backstitching, den kan man så, ved at man ser, går i det mode, der hedder View PDF, så kan man se det. Det skal jeg nok vise jer. Som sagt, jeg viser kun de vigtigste funktioner, fordi jeg mener, at den bedste måde at lære at bruge den her app og blive god til at bruge den, det er learning by doing. Du skal lige være opmærksom på, at det slet ikke er alle mønstre, der er Pattern Keeper kompatible. Hvilket er grunden til, at jeg tit sidder og laver det her onion skin, som nogle af jer måske er lidt trætte at høre om, men jeg er meget, meget begejstret for det. Meget tit vil man godt kunne importere et mønster i Pattern Keeper, hvor man kan afmærke, men man kan altså ikke søge symbolerne. Og hvis man kan leve med det, så er det jo fint nok. Det har jeg levet med i ret lang tid, men nu gider jeg altså ikke leve med det mere. Det var vist de indledende bemærkninger. Så tænker jeg, at jeg vil skifte til mine optagelser fra optaget fra det, jeg har optaget på selve tabletten. God fornøjelse. Se, her er... Nu har jeg lige klikket på Pattern Keeper.
logoet, og så ser min pattern keeper sådan her ud. Jeg kan se, der er pænt mange mønstre, og den fortsætter altså længere op. Jeg tror, jeg har 80-90 mønstre, eller sådan noget installeret. De siger, at man kun skal have de mønstre ind, man syr på, men nu syr jeg jo så ligesom omkring 70. Så. Men jeg har faktisk, hver gang jeg køber et mønster, så smider det i pattern keeper med det samme, hvis det er muligt, simpelthen fordi, ellers så glemmer jeg, at jeg har det. At det vil jeg. Og så glemmer jeg at sy det. Når man skal importere et mønster, som er i en PDF-fil, så klikker man på plusset ned i højre hjørne. Så det gør jeg. Så får man den her. Og som sagt, jeg viser altså kun det, som jeg plejer at gøre. Her importerer jeg en PDF-fil. Der kan jeg se, at der er sådan flere PDF-filer her. Ja, den vi skal have fat i, det er den der. Fordi jeg er nødt til at vise det her med et mønster, jeg selv har lavet, så jeg ikke kommer i noget karambolage. Det her spørgsmål, det får man, fordi en del mønster, de har overlapning mellem siderne. Men når det er mønster, jeg selv har lavet, så er der altså ikke noget overlapning. Men de større, de kan godt have det. Så jeg siger no, og man får lige et spørgsmål en gang til, og jeg siger stadigvæk no, og så skal jeg bare verify mit chart. Nå, og så kom der en kat. Men vi kan se her, så har vi alle farverne herude. Og vi har mock-up, det vil sige, vi har et billede af, hvordan det ser ud, og så trykker man på verify, det vil sige den blå pil. Hvis det nu er sådan, at, og det sker faktisk ret tit, at man er nået hertil, og på skærmbilledet lige inden man er nået hertil, har man fået at vide, at pattern keeper ikke kan indlæse farverne, og man skal selv input thread colors, så må man jo gøre det. Og her, der vil jeg så lige indsætte et eksempel fra et mønster fra The Witch's Stitcher, hvor det lige præcis er tilfældet, for at vise jer, hvordan man så gør. Godt. Så vil jeg lige vise, hvad man gør her, hvis man nu oplever det her med at pattern keeper ikke kan indlæse farverne. Så nu prøver jeg så lige at importere det her. Nu er det sådan, det er jo ikke mig, der har copyright over det her mønster, og det vil sige, at jeg kommer til at zoome meget ind, så I ikke rigtig kan se særlig meget af mønstret. Men til den her, den er meget frustrerende at få. Meget tit er den rimelig simpel at komme om ved, men man får simpelthen den her hvide grids don't make sense. Det er meget ofte, fordi der er flere udgaver af mønstret i PDF'en. Der er for eksempel en side, hvor mønstret er kun på én side, men der er også andre, hvor den er fordelt på flere sider, og det kan pattern keeper ikke finde ud af at læse. Med mindre det er decideret lavet til pattern keeper, men det er en helt anden snak. Så jeg trykker på OK. Så kan I se, at der er sådan en plus herude. Lige om lidt, når jeg begynder at scrolle, så kommer der faktisk en skraldespand, for jeg er nødt til at gøre det her lidt hurtigt. Så kan jeg sige OK. Og nu læser den så ind. Men så får jeg så at vide, at den ikke kunne importere alle numrene. Og så skal man putte dem ind. Og det er så det, jeg vil vise jer nu. Fordi, så kan I godt se, så får vi den her. Det var der, hvor i The Witcher, der så et billede af ham, og hvor I så alle tallene herude. De var her ikke. Her er de lyserøde. Så gør man det, at man går herop, hvor der så står mock-up, og PDF, så trykker man på PDF. Og nu skal jeg så lige. Så. Jeg har klippet lidt i det her netop for at passe på med det her copyright. Men det her kan jeg jo godt vise jer, fordi det er jo ikke mønstret som sådan. Det er jo bare farverne. Men som I kan se her, så har vi hvilke farver, der bliver brugt. Man kan jo selv om man vil tage dem, altså starte med den øverste herovre, så finde den, og så taste ind. Jeg plejer tit at tage dem direkte fra listen, for så er jeg sikker på, at jeg får alle med. Så jeg kan se den første 310, så finder jeg symbolet for den og klikker. Så er der en hest, det betyder DMC. Så skriver jeg her 310. Okay. Og så
Det er det mest irriterende her. Den hopper hele tiden. Jeg taster lige det her ind, og så vender jeg tilbage. Godt. Så fik jeg tastet det her ind. Det var jo sådan en rimelig overkommelig opgave. Det er det så ikke altid, hvis der for eksempel er 40 farver. Så kan det godt tage sin tid. Men nu har jeg i hvert fald fået tastet ind. Og det vil sige, så kan jeg klikke på Verify. Og så har jeg mønster der. Nå, men her ser det ud til at fungere fint. Så der trykker jeg bare på pilen nede i højre hjørne. Og så er jeg inde i mønsteret. Det første jeg så gør, inden jeg gør noget som helst, det er, at jeg vælger at trykke på det her tandhjul op i venstre hjørne. Så jeg kommer til Settings. Under Finished Stitches, der bruger jeg Use Translucent Colors, fordi at når man har markeret et sting, at det er syd, så skifter det til den farve, som symbolet har. Og der kan det være rart, at man faktisk stadigvæk kan se, hvad der egentlig var for et symbol, der var nedenunder. Det kan jeg i hvert fald godt lide. Så derfor vælger jeg den her. Så kan man stadigvæk se symbolet nemlig. Og det var faktisk også meget rart, hvis man laver det, der hedder parking. Under Highlights, der vælger jeg Selection Color, og så vælger jeg Custom, fordi jeg kan allerbedst lide at have en meget, meget kraftig rød. Jeg synes, at det er den, der gør, at den er aller tydeligst for mig at se. Det er ikke ens betydende med, alle andre vil synes det, men I kan se, der er jo rig mulighed for, at du kan vælge alle farver. Så det kan man eksperimentere lidt med. Det kommer meget an på, hvis nu mange af The Witches Stitches mønster, der er jo rigtig meget brug af farven sort. Og hvis man nu fortsætter, at man har syet rigtig meget, der er sort, og man så skal have noget ind imellem, så kan det måske være lidt svært, hvis man kan stadigvæk se den jo, men hvis det er en lilla eller sådan noget. Så derfor kan jeg bare bedre lide det rød, fordi der er meget mere kontrast. Nogle gange bruger jeg også gul og grøn. Nogle gange turkis. Det kommer an på mønstret. Jeg eksperimenterer nogle gange lidt, og det kan man jo også selv gøre. Så kører vi lige ned. Der kan jeg se, at hver eneste morgen kl. 4, der nulstiller den. Og man kan selvfølgelig vælge at slå det fra, at man ikke gider have at vide, hvor meget man syr. Men det er ligesom en af formålene med det her program, i hvert fald for mig. Nå, jeg skal ned på den nederste, den der hedder Shortcuts. Og så vælger jeg den, der hedder en Markup Mode. Double click on single stitch. Og så vælger jeg Park Thread and Lower Left Corner. Og så går jeg ud her tilbage. Så er vi inde i programmet. Nu går jeg så helt ud. Fordi, godt se, alle de andre her, der kan man se mock-up. Altså man kan se, hvordan mønstret kommer til at se ud. Det kan man ikke på mit mønster. Men det kan man ved at trykke på de tre streger her forneden. Så åbner der sig sådan en boks her. Og der kan I se, der er faktisk den her View PDF, for det tilfælde, at man vil se backstitching. Nu har jeg ikke noget backstitching i det her mønster, så det kan sådan set være lige meget. Men det kan man altså gøre, så Pattern Keeper kan godt læse den almindelige PDF, og jeg bruger det også nogle gange. Men den, vi skal kigge på lige nu, det er den, der hedder Edit Chart Info. Der kunne jeg så gå ind og for eksempel skrive The Witcher i stedet for. Det er ikke så vigtigt. Det, der er vigtigt for mig, det er, at jeg sætter kryds i den her Use Mockup as Thumbnail og trykker Save, for da-da, så kan man se, hvordan det kommer til at se ud, det her mønster. Så det her, det er jo ligesom alle forberedelserne. Og nu er vi så klar. Så er vi så herinde. Ude til højre har du farverne med numre, og der bliver også vist, hvordan farvenuancen er. Og det er faktisk ret praktisk. Hvis jeg klikker på en, så kommer det til at stå her, for oven kan I se, at symbolet er N, farven ser sådan ud. Den har nummer 646, og der er 553 sten. Jeg kan vælge at trykke på den her, og jeg vil have den stående fra det højeste tal og så ned, eller jeg vil have den i numerisk rækkefølge. Den anden en, der er meget sjov også, den der. For der sætter den simpelthen op med altid efter antal sten. Man kan også, I kan se den op i højre hjørne, hvor der står 0 med et kryds over. Det betyder, at hvis man bliver færdig med en farve, så forsvinder den fra listen. Men det skal man indstille. Men det kan man jo igen sidde og lege med. Som jeg startede med at sige i min indledning, rigtig meget af det her, det bliver learning by doing, fordi det er den allerbedste måde at lære sådan en app at kende på. Men jeg viser selvfølgelig lige grundfunktionerne.
Nå. Så kommer vi så til, hvordan man så bruger selve programmet. Ude til venstre kan I se, der er sådan en med, hvor mange man har syet i dag, og ud af hvor mange i alt, og så er der en procentandel. Og det der, det er selvfølgelig den funktion, der gør, at jeg knus elsker det her pattern keeper. Intet mindre. Jeg går jo rigtig meget op i det, jeg kalder statistics. Altså statistik omkring min stitching. Altså hvor meget jeg syr. Det synes jeg er mega sjovt. Og derfor er det her rigtig fedt, at den funktion, den er så simpel, men den giver mig så meget. Og jeg ved godt, at der er mange, der siger, jamen, det er jo lige meget, hvor meget man syr. Ja, for nogle af det, og for mig, der er det faktisk ret sjovt at vide, hvor meget jeg syr. Netop fordi jeg altid giver mig selv en challenge, om jeg skal nå mindst 100.000 sting, eller 200.000 sting, eller sådan noget på et år. Men hvordan bruger man så den her app? Foran, der kan I se, der er tre forskellige funktioner. Den første her, det er zoom. Det vil sige, at man kan zoome ud. Så kan I godt se, når man zoomer meget langt ud, så de to andre, så bliver de, så bliver de sådan lidt mere utydelige, og det er fordi, så kan man ikke bruge dem. Men her kan man se, hvor stort hele mønstret er. Meget tit så bruger man jo mest den her med at zoome ind. Altså jeg, nu syr jeg jo ikke en firkant ad gangen. Så jeg kan godt lide at have cirka sådan 6, overblik over 600 sting ad gangen eller sådan noget. Nogle gange, hvis det er meget, meget kompliceret, så kan jeg godt zoome endnu længere ind. Ja, så skal man søge. Så trykker man på den der. Så siger vi S. Så får man simpelthen, nu prøver jeg lige at zoome ud, så I kan se. S, det er farven 939, det er en mørkeblå. Så vidt jeg husker, ja, den ser næsten sort ud, men den er altså mørkblå. Så kan man se, hvor mange der faktisk er. Dem er der pænt mange af. Jeg kan også se, at der skal laves 7341 ting. Så. Men nu siger vi, at jeg syr. Så går jeg over i den her markeringsfunktion. Kan I se, nu bliver den rød, når jeg klikker på den. Når der er flere sammen, man kan også bare lade den køre henover. Sådan her. Kan man sagtens. Og så her forneden, der er den der. Så klikker man på den. Så kan man se, at de er taget. Eller de er syet. I kan også se, at jeg bruger det der translucent, så man stadigvæk kan se symbolet. Så nu siger vi, nu syrer jeg så lidt igen. Nu syrer jeg for eksempel dem her, og jeg markerer igen. Og så markerer jeg dem her. Og vi tager lige en til. Vi tager Q her, så gør vi sådan her. Jeg kan se, det er temmelig meget konfetti det her, men trods alt ikke med 30 farver. Jeg vil så sige, at hans øjne de er meget værre. 20 farver i et par øjne. Nå, nu ser vi, at det ser sådan her ud. Så opdager man for eksempel pludselig, hov, der er der nogen, jeg er kommet til at sy, som jeg, eller jeg er kommet til at markere som syd, som jeg ikke har syet. Så kan man lige gå ind i søgefunktionen. Så kan man faktisk klikke her, så der ikke er markeret nogen. Og så kan man gå over i mark, eller markering igen. Og så kan jeg simpelthen markere lige alle dem her. Fordi dem havde jeg sådan set ikke syet. Det vil sige, der kan jeg faktisk markere flere forskellige symboler, fordi jeg ikke har valgt nogen. Og det kan nogle gange være rigtig smart. Så kan I se, den blå hernede, den har ændret sig til billedet af en frø. Og det er selvfølgelig fordi, at det her med at pille op på engelsk hedder to frog. Og det kan godt være, at man som dansker tænker, og hvad i alverden har det så med det at gøre. Og det er fordi, det at pille noget op, det hedder jo to ribbit. Og hvis man siger ribbit, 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 så kan det godt lyde lidt som en frø. Og det er simpelthen derfor, det hedder to frog. Men jeg trykker på den, og så er de væk. Nu er det også sådan nogle gange, jeg har for eksempel det der store hate, jeg laver, hvor jeg ikke laver selve kanten rundt om. Nu prøver jeg bare lige at vise, ikke på det billede, men jeg prøver bare lige at vise, hvad jeg så kunne gøre. Nu drøner jeg lidt ud her. Så kan jeg gå ind i den her markeringsmode, og så kan jeg lige holde musen nede, eller fingeren, jeg bruger en pind.
Så kan jeg enten vælge Select all unfinished. Hvis jeg nu har glemt at markere, eller jeg ikke vil sy det, så kan jeg bare gøre sådan her. Og så bliver de markeret alle sammen. Det kan også være, at jeg vil sige, at det er simpelthen hele siden. Så markerer den lige alt, der ikke er lavet, og så kan man trykke sådan. Hovsa. Så er der pludselig taget ret meget. Og det kan man for eksempel bruge, hvis der er dele af et projekt, som man ikke har tænkt sig at sy. Og den funktion synes jeg simpelthen er så fantastisk god. Det her, det var egentlig, hvad jeg ville fortælle om Pattern Keeper. Jeg kan jo kun kraftigt anbefale dig, hvis du har en Android, og installere den, og bruge de der 62-63 kroner på. Jeg er ret sikker på, at du ikke vil fortryde det. Så god fornøjelse. Det her var altså så, hvad jeg havde valgt at fortælle jer om Pattern Keeper. Jeg håber, at du har fået lyst til at prøve den. Som sagt, den er jo gratis. De første, i hvert fald 7 dage, tror jeg. 5 eller 7, jeg kan ikke huske det. Jeg ved ikke, om det bliver lavet op. Men du har i hvert fald nogle dage til at afprøve den. Det vil jeg klart anbefale, at du prøver. Og ja, hvad er der mere at sige? Jo, hvis du kunne lide videoen, så må du meget gerne give den et like. Det vil jeg være rigtig glad for. Ha' det godt.